Fuck! Hvem er det, der ringer nu? Hvem er det, der ringer nu? Jeg bliver nødt til at tage den. Ja, det er Fotomaster. Bosso. Er det dig, Fryse? Hvad siger du? Er det logemøde? I dag? Nu? Jeg kommer med det samme. Øjeblik. Jeg bliver nødt til at gå nu. Katinka. Okay. Ja. Jamen, så må du have en god tur. Rutski, fnutski. Nå, afsted med det samme. Fuck, nu glemte jeg kameraet igen. Hey, Bosso, mand. Det første logemøde, mand. Skal lige bukserne på. Give me 5. Yeah. Yes, så lad os komme indenfor. Ja. Lad os komme indenfor her. Og pas på hovedet. Skal vi ikke drikke for meget, vel? Det svinger. Sådan der. Skål! Så er vi blevet samlet igen, og det her, det går ud på, at vi skal have en rigtig gode stunder sammen, og vi skal have nogle regler. Ja, altid et god slips på, og vi skal altid huske at få vores invitationer ud i rigtig god tid. Ellers så skal man bare drikke vodka og ud og opleve nogle ting. Ja, det bliver spændende. Hej, jeg hedder Kirsten. Hey! Sådan, Johannes, mand! Sådan der! Nå. Er nogen, der har set Toge? Nå. Ja. Vi må vel også til at komme videre. Svagdrikker! I kan ikke drikke en skid. Jeg er den eneste, der godt kan lide kirsebærbrændevin. Taber! Det smager fantastisk. Det her, det bliver jeg ikke fuld af. Jeg føler mig godt nok lidt kvæstet her. Nå, det er nok tid til, vi skal sige, hvornår vi skal ses igen. Og det skal vi vel. Jo. En rebus. Ja, det er der, vi skal mødes. Det er der, vi skal mødes. Hvis der er nogle spørgsmål, så må jeg jo melde dem til Killer.